Jeg er historiker, og jeg arbejder i Kiel i et afdeling, hvor vi arbejder om Slesvig-Holstensk og tysk-dansk regional historie. Og jeg beskæftiger mig ret meget om dansk-tysk relationer i det 18., 19. og 20. århundrede. Så i Kiel, der findes en dansk-tysk forening, som er et kulturforening, og den blev stiftet i 1970'erne, eller i 1970. Derfor har vi fødselsdag i 2020 som vores stort dansk-tysk jubilæums- eller venskabsår eller grænsedragningsår i en grænseregion. Vi har mange forskellige muligheder for at fortælle en historie. Altså, det er ikke bare den danske historie, og det er ikke bare den tyske historie, men det er en regional historie med rigtig mange forskellige perspektiver. Vi har friserne for vestkysten, i Slesvig-Holsten. Vi har en dansk mindretal i syden af grænsen. Vi har en tysk mindretal nord på grænsen. Og hvert mindretal har deres egen historie og deres egen perspektiv på grænsen. Og man kan rigtig godt sammenligne hvert grænseregionens historie i verden med hinanden, og man vil i hvert fald se, at grænseregionens historier ligner hinanden, fordi de viser, at historie er konstrueret. Det er vigtigt, at vi er opmærksom på, at der findes forskellige muligheder på at fortælle en historie, og man skal være klar over, at det kan være helt forskelligt. Altså når man spørger en dansker og en tysker, hvad skete der i 1864, i 1920, i den anden verdenskrig, så vil man få hvert forskellige svar. Men hvis man kigger på grænseregioner, det gælder til hele verden, så vil man få mere end 2 forskellige svar, men mindst en tredje. Freden i Wien fra 30. oktober 1864 var den officielle fredstraktaten, som sluttede krigen mellem Danmark og Østrig og Preussen. Og i den traktat kan man læse, at hertugdømmerne Slesvig-Holsten og Lauenburg ikke længere tilhører til den Danmarks kongerige eller den danske helstaten. Altså, Slesvig har aldrig været del af kongerigen, men krigen blev ført fordi det var et ønske at udbrede den danske forfatning, altså kongerigs forfatning, også til hertugdømmet Slesvig. Og det fungerer ikke fra den tyske side eller fra den internationale perspektiv. Og så kan man sige, at i fredstraktaten var fastsat, at kongen af Danmark skulle ikke længere have indflydelse i hertugdømmerne. Freden i Wien, eller også den dansk-tyske krig 1864, spillede et stor rolle for den slesvig-holstenske og dansk-tyske relationer derefter, fordi de markerede for første gang, at Slesvig og Holsten tilhørte ikke længere til helstaten, og så begyndte et helt nyt kapitel for den slesvig-holstenske historie, som var i næsten 400 år knyttet i nogle måder til helstaten. Og nu begyndte et tid, hvor i et ret kort tidsrum mellem 1864 og 1867 forskellige forvaltninger fra Preussen og Østrig kom til hertugdømmerne, og først 1867 kom begge Slesvig og Holsten blev del af Preussen og blev et preussisk provins, som man kaldte Slesvig-Holsten. Og fra et tysk perspektiv var 1864 den begyndelse af den
indlemmelse af hertugdømmerne, men selvfølgelig fra et dansk perspektiv, også fra et regionalt perspektiv, betyder jo, at den langt forbindelse blev sluttet meget pludselig, og at noget helt nyt kom på hertugdømmerne, hvor mennesker var ikke tilfredse med. Altså mange mennesker var utilfredse med den preussiske tid efter 1864, og der var mange, som ønskede at komme tilbage til et slags Danmark. Der var også mange, som ønskede at blive et uafhængigt stat, et uafhængigt stat i det tyske forbund med navn Slesvig-Holsten, og der var andre, som var et mindretal først, som var helt enige med, at Slesvig og Holsten skal blive et preussisk provins. Freden i Wien, altså 1864, var efter 1814 den anden gang, hvor hele staten skulle afgive store territorier. Altså Norge var del af hele staten til 1814, og på grund af Danmarks deltagelse i napoleonske krige skulle de aflevere Norge 1814, og så blev hertugdømmerne vigtigere og vigtigere ind i hele staten. Og man kan sige, at 1814 og 1864 de ordnede Norden på et ny måde, fordi kongeriget Danmark, egentlig hele staten, blev mindre og mindre, og de andre nordiske lande de blev ikke større, men altså Danmark blev mindre, og så lignede de hinanden mere og mere. Og så på et længt perspektiv kan også 1864 ses som begyndelse, hvor Tyskland bliver et fjendebillede ud fra Danmark, hvor Sverige har været fjende for et længe til.